Er den til? Ja. Er den til? Ja. Er du for det? Der kommer lige lidt... Hej Emily. Hej. Det var din anden prøve. Hvordan gik det? Jamen, jeg synes, det gik godt, især tredje gang. Jeg tror, jeg var lykkens gang. Hvor man sådan prøvede det mere af med kameraerne. Der er mange kameraer, og det synes jeg lige første gang, det var svært. Og så kom det der vind. Det blæste helt vildt. Det kom bag på mig. Vi havde ikke vind på sidste gang, så det alt mit hår smaskede lige ind i min lipgloss. Men det er så lige blevet opmærksom på, pludselig, at der var vind og alle kameraer. Det synes jeg, det gik rigtig godt tredje gang. Og anden gang var også klart. Ja, godt. Og der var faktisk lidt mere publikum på nu. Der var nogle fans og nogle pressefolk og nogle fotografer og sådan noget. Og de hujede der også lidt. Ja, det var dejligt, at der sådan var lidt publikum på. Så får man det på en eller anden måde lyst til at give endnu mere. Og hvordan har du haft det op til prøven i dag? Jamen, jeg har haft det godt. Jeg lige kom til Malmø i dag og fik ordnet hår og makeup og fik stillet min kufferter på plads. Jeg har ikke rigtig noget at pakke ud endnu. Jeg brugte hele dagen og aften i går på at pakke. Det kom bag på, hvor meget jeg skulle med, altså tøj til alle de her dage. Men ja, jeg synes, jeg har haft det godt. Og næste gang, du skal op på den scene, ja, så er der publikum på, og så er det semifinalen. Ja. Hvordan tror du, det bliver? Jamen, jeg tror, jeg bliver helt sikkert spændt altså, og lidt nervøs, men jeg har også glædet mig til det, at nu sker det endelig, så det er dejligt. Altså. Ja, det bliver ubeskriveligt. Vi har altså en god fornemmelse i maven, det tror jeg godt, vi kan sige på vores hold efter at have set dig i dag. Hvordan har du det selv? Men det tror jeg også, jeg selv har. Men det er altid godt at høre det fra nogen udefra. Fordi, altså, ja, nogen, der ser det udefra frem for en selv. Så, ja. Jeg tror, det kommer til at gå godt. Nu skal du ind til viewing room og se optagelsen igennem. Det kan bedre, og ja. Det er så svært at forestille sig, og det er meget specielt at se det udefra. Det er underligt at se sig selv på tv. Stadigvæk, har du ikke vendt sig til det? Nej, man synes altid, man ser sådan et åndssvagt ud, eller sådan et eller andet. Det tror jeg altid, man synes. Det gør du altså ikke, Emily. Du ser super godt ud. Også på tv. Tak. Tak for det. Så der, nu går vi til viewing room.